Velkommen til Scandinavian Business City. Vi har set rigtig meget frem til at se jer her i dag. Der har indtil videre været rigtig stor fokus på, at man har en velindrettet og ergonomisk korrekt arbejdsplads ude i virksomhederne, hvor folk traditionelt har siddet og arbejdet. Men i og med, at vi ser en tendens til, at folk arbejder mere og mere hjemmefra, så er det sådan, at så er man også nødt til at tage nogle af de elementer fra arbejdspladsen med sig hjem i hjemmet. Så det er egentlig baggrunden for, at jeg er her i dag, og vi glæder os rigtig meget til at se jeres bud på hjemmearbejdspladsen anno 2017. For mig, når jeg laver et hjemmekontor, så griber meget ordet hjemlighed. Så for mig handler det rigtig meget om at være tryg, og det bruger jeg meget de tekstilerne til. Så det har været sådan nogle bestemte farver, jeg arbejder med, og så meget med udgangspunkt i den metervare, som er brugt på stolen. Et hjemmekontor for mig skal være meget sådan, der skal være plads til at lave noget rod, og derfor skal der ikke være for meget sådan overflødigt, som man alligevel skal gå rundt og flytte på. Så i stedet for så har jeg valgt ting ud, som enten har en eller anden betydning for mig, eller som tjener et formål. Og hvis jeg sådan i den der analyse ikke kan se et formål med tingen, så ryger den ud igen. Jamen først og fremmest synes jeg, det skal være hyggeligt. Og det synes jeg jo, man gør ved at få det bløde ind, få tekstil ind. Men først få de personlige ting ind, få billeder ind, små items, man har samlet på rejser. Og alle de der ting, man ikke har med på arbejdspladsen, så man kan mærke forskellen. Så er funktionen jo super vigtigt, at man sidder ordentligt, at man har et ordentligt bord. For guds skyld ikke for lille et bord, fordi så sidder man bare og kommer til at blive anspændt. Planter, det giver liv, og det er sådan en naturlig energikilde. Så det synes jeg også, man skal prøve sådan at få ind. Og så er det meget nemt at style med planter.